Vi skal nu i gang med et arrangement. Et Dansk Musikerforbund arrangement, som vi har lavet i samarbejde med Kulturklinikken. Og det er et arrangement, som er lavet af et regionssamarbejde. Og det er blandt andet afdelingen her i Randers, afdelingen i Silkeborg, Viborg, Holstebro, Djursland og Aarhus. Og jeg er selv formand i Aarhus. Det vi skal i gang i, det er en aften med en person, Søren Bødker Madsen, som har haft en lang karriere i musikkens verden. Søren, han er meget, meget skarp og også meget alsidig, og en mand, der har så meget gang i karrieren lige nu, i en alder af 60 år, som han måske aldrig har haft tidligere. Søren har turneret i udlandet, han har spillet et hav af koncerter i Danmark, både som solist, men også i andre sammenhæng, især med Karoline, som han har en duo med, videre. Og han har også en duo med Ian fra Symfoniorkestret. Og samtidig med det, så udgiver Søren noder. Han udgiver CD'er. Så vi har hele pakken. Og det, jeg tror, vi skal have gang i her, det er, at vi skal have et indblik i laboratoriet i værkstedet, som Søren han arbejder ud fra. Så ikke mere snak, men lad os give Søren en god velkomst. Så er der vist hul igennem. Hjertelig velkommen. Og tak, Lars Kien fra Dansk Musikerforbund, Aarhus afdeling, og Karoline og Jakob, som står for Kulturklinik. Det er dejligt, at I vil høre lidt om, hvad jeg går og makker med, og har makket med i mit guitarliv. Og jeg har glædet mig til den her aften. Jeg har aldrig lavet det her før, men jeg har glædet mig. Og det kan jeg sige med sindsro, fordi det gør jeg hver gang, jeg skal på scenen nu. Da jeg var yngre, der var det bare noget, jeg sagde. Og jeg var enormt nervøs for at komme op på scenen. Men nu er jeg glad for at komme op og glæder mig til at dele ud af det, som jeg selv holder så meget af. Og jeg synes, vi skal lige høre, om der er liv i gitaren, og det hele fungerer med et lille arrangement, jeg har lavet af Mark Knopfler nummer Why Worry. Og det kan så ligesom fejre, eller hvad skal vi sige, flashe, at Mark Knopfler kom til Danmark i 2019. To koncerter. En i København i en kongescene derovre. Kongearenaen kan vi kalde den. Og så Jydearenaen i Herning. det her lille arrangement troede jeg egentlig ikke rigtig var en, altså det var sådan en lille hyggelig stykke, men så har jeg lagt op på YouTube, og det er blevet meget populært. Og nu kan jeg godt, altså efter jeg har spillet et stykke tid, så kan jeg godt mærke kvaliteterne i det her lille, skønne, melodiske stykke. Thank you.
Tak skal I have. Og det er et ganske godt billede på, hvad det er, I bliver præsenteret for i aften. Det er spansk guitar, det er uden vokal, det er ren instrumental musik. Og det har jeg brugt årtier til at blive god til. Og egentlig så tænkte jeg, hvis jeg skal fortælle lidt om mit guitarliv og mit liv, hvad interesserer man sig for? Og så var det så heldigt, at her i foråret, der blev jeg interviewet til et blad, det hedder Gitaren, og det er udgivet af noget, der hedder Dansk Guitarselskab. Og det er sådan en forening, jeg er medlem af, og bare navnet gør, at jeg synes, det er skønt at være det. Der lavede de et interview, hvor der er 20 spørgsmål, og jeg tænkte, jamen det er der måske, der sidder en journalist og tænker, det er interessant at vide om Søren. Så kunne vi jo tage nogle af spørgsmålene i aften, og på den måde faktisk få det meget sjovere, fordi her får vi lyd på, og her kan vi få nogle røverhistorier og komme lidt mere bagom, end man kan i de der få sætninger, man fyrer af i et interview. Og det første spørgsmål, det var, hvor gammel var du, da du første gang blev tiltrukket af gitaren som instrument? Og det er jeg ret sikker på, der var jeg between teenager. Og nu skal I prøve at se en bog, som jeg havde dengang. Jeg har den stadigvæk. Der er andre, det er overhovedet dejligt. Det er en gammel bog. Det var sådan, at jeg lånte min onkels guitar. Jeg er født og vokset i en by, der hedder Hammel, som I formentlig kender alle sammen, ikke så langt herfra. Og min onkel havde en Western guitar, jeg lånte. Og jeg blev egentlig ret fascineret af instrumentet. Jeg havde dog spillet en del musik, inden gitaren kom til, fordi mine forældre fik mig guidet over til en ildsjæl i Hammel, en dame, der hed Paula Busch. Hun var både pædagog fra konservatoriet, men også læreruddannet. Og hun var fantastisk til at lave nogle nye progressive ting med legestuer og sådan noget. Det var ikke så almindeligt i 60'erne. Og jeg synes ikke, det var underligt at gå til det, fordi hun havde jo headhunted alle hendes lærervenners børn. Og så det var ikke mærkeligt, at vi fulgte sted og gik til rytmik og sådan noget. Og så senere satte hun også til at spille blokfløjte og synge i kor. Og så fik jeg hende som violinlærer og gik en 3-4 år til violinspil og blev ganske færdig til det. Men så var det der, min onkels guitar kom ind i hjemmet. Og så den eneste bog, vi ligesom havde, hvor jeg ligesom kunne få noget ud af det, det var den her spil med becifring fra Politikens musikbibliotek. Meget agværdigt forlag. Spil med becifring på klaver, guitar, jazz, guitar, harmonika. Og nu har jeg fundet den frem igen, fordi jeg skulle lave det her. Og så var det en genial ting. Akkorderne, man griber, dem kan man sådan folde ud her. Og så kan man finde en sang, og på den anden side står der nogle jazzakkorder. Det er så lidt ærgerligt, fordi alle sange, de står herovre, så man spiller faktisk jazzakkorder. Det er de sværeste. Men og jeg havde jo ikke nogen lærer, så jeg gik bare i gang med at ligesom lære grebene. Og så starter man med dem, man synes er håndterbare, og de sange, hvor der kun er to akkorder. Nu har jeg sat nogle mærker ind, og jeg kan tydeligt huske, det var en gammel fætter, gammel engelsk soldatersang, Polly Wolle Doodle. Det var den første. I kender den godt. Oh, I'm in dancing, og så kørte det altså med D og A7, og det gik godt. Det gik så godt. Og det var dejligt. Så skete der jo det, at så kiggede jeg jo videre, og ja, så var der en vild sang. Min tip, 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 oldefar. Det er noget om, der er en tip, oldefar, eller en, ja, en bedstefar. Min far var bedst. Nej, min bedstefar var menneskeæder. Hans endeligt var trist. Han nåede sig selv til sidst.
Det, altså, det er fuldstændig politisk ukorrekt. Det er 1964, vi taler nu. Det vil aldrig gå i dag. Nå, der var nogle gode sammen. De 20 er jo rigtig nogen, fordi politikens forlag, det var noget med de lystige viser, så det var alle de der drikkeviser og sådan noget. Men, nu skal jeg lige finde den. Jo, nu. Den her gjorde en forskel. Clementine, det er en gammel sang fra 1883. Den går sådan her. Stoppet et sted, for det er jo der, jeg stoppede. Og dengang, så jeg havde lært de der dur-akkorder, og så skete det, at jeg skulle lære i den her akkord. Så kom den akkord, jeg skulle lære. Og den kunne jeg faktisk spille hele dagen. Den var bare, den ramte lige min klangbund. Mol-akkorden. Første gang, jeg greb en mol-akkord. A-mol. Så A-mol er faktisk den akkord, der fik mig til at spille guitar. Altså, det ved jeg helt 100. Og når jeg lærer mine elever den akkord, så fortæller jeg altid det her, at det var lige præcis den akkord, der fik mig på den bane der. Ja. Og så i mit hjem var det så dejligt, at og det er hyggeligt i aften, fordi min far er faktisk her til koncerten. Og min far musicerede på violin og havde venner, der kom og spillede kammermusik. Og det var også lidt mærkeligt, at der var nogen, der spillede Boccherini og Haydn og Mozart og sådan noget. Og så fik man, da jeg var dreng i 60'erne, man må være lidt længere oppe, hvis man havde været i bad og fik nemt hy på. Så man stå halv nede ad trappen og så høre, hvordan man spillede. Og jeg tror, altså jeg kan mærke, at det har haft noget betydning for min tilgang til musik, at voksne mennesker, de troppede sammen og lavede det der sammen. Det satte sig dybt i mig. Og de spiller blandt andet Mozart, og jeg har spillet meget klassisk musik af gode grunde. Det kommer jeg tilbage til. Men nu har jeg kaldt den her koncert fra Mozart til Metallica, så jeg synes, vi skal lige have en lille Mozart-minuet. Venner spillede klassisk musik, at der var et eller andet i gære der. Og det var specielt The Beatles. Jeg gik med aviser for at tjene til de første singler og LP'er med The Beatles. Og jeg kan mærke, at de kom dybt ind i min DNA. Og på den måde er jeg måske hen ad vejen blevet sådan en hybrid. Lars sagde så sødt, at jeg spiller et bredt repertoire,
Og det er fordi, jeg er nok sådan grundlæggende og står ved, at jeg er en hybrid. Jeg kan gå hen til den mest nørdede kammerkoncert i et meget lille sted i London og høre nogle specielle strygkvartetter, og så gå og høre Michael Jackson i Ørebøfferen på vej derhen. Det er ikke noget problem for mig. Altså for mig er der egentlig bare god og dårlig musik. Jeg skiller ikke mellem, hvor det kommer fra. Beatles har fyldt rigtig meget, og det var dem lærte jeg at kende, før jeg overhovedet havde en guitar. Så da, når min far var i skole, og min mor og far var i skole, så stjal jeg lige min fars tennisketcher, og så satte jeg pladerne på stereoanlægget, og så fik den ellers på luft tennisgitar. Og I kan godt forestille jer, at det er noget nemmere, når man så først får en rigtig guitar, fordi så er strengene, går det kun én vej. Det er vildt besværligt på en tennisketcher. Jeg har jo fantastisk frugtbart samarbejde med Karoline, og jeg håber, vi kan få tid til at give et par numre i anden halvdel. Men vi undgår ikke at få Beatles på programmet, og derfor roede jeg lidt i nummerne for at finde mit lille Beatles-medley frem. Det er et, jeg ofte bruger, når Karoline og jeg er ude, og vi har et lille instrumentalt indslag, hvor vi kan lave en lille quiz ud af det. Der er tre Beatles-nummer i det her medley, og I vil meget gerne gætte med. Jeg siger ikke, hvad det er for nogen. Så det kan I lave sådan, som lille, hvis der er Beatles-nørder af, og lige gætte titlerne på de her tre. Ellers nyd bare musikken. Thank you.
jeg kunne næsten høre, at I havde alle titlerne. Det var selvfølgelig først 8 Days a Week og And I Love Her, og til sidst Daytripper, ja, præcis. I min forældres pladesamling, der var nogle plader af en legendarisk spansk guitarlegende, Andrés Segovia. Og ham lyttede jeg meget til. Men så var der en dansk guitarist, der også optrådte med en spansk guitar, han hed Ulrik Neumann. Og han er på en måde også blevet sådan lidt et forbillede for mig, fordi han var også bred i sin genreopfattelse, spillede både jazzmusik, I husker Sweet Danes med Alice Babs og Svend Asmussen, og så spillede han og komponerede små klassiske stykker for guitar. Og jeg har lyst til at spille et Ulrik Neumann-nummer, en lille kærlighedsvals, som han skrev som en kærlighedserklæring til sin hustru. Og det var, han boede mange år i Sverige, det er derfor, han nogle af kompositionerne har svenske titler. Det er en lille guitarperle. Den er helt forrygende. Og når man så er som nordbo, som også bor i skandinaviske lande, når vi så skal lave sådan en hylde, så tror jeg nok andre steder vil man sige, så skal jeg lave den i dur, men det gør vi ikke her. Lave den i mål, for det er meget smukkere. Sangen 1972, Stevie Wonders You Are the Sunshine of My Life. Og den har jeg
det er bare så fantastisk rigtig melodi. Den gør lige de ting, den skal på de rigtige steder. Det kan Stevie Wonder. Og da, hvis jeg ligesom skulle have den ind i det her spanske guitarunivers, så tænkte jeg, at den nok skulle have det der bossa nova, brasilianske bossa nova groove. Og så kan I jo selv bedømme, om I synes, det er qui raison.